Jeg har altid gerne været underholdt, ikke? Jeg er træt af at være klovn. Så vil de jo ikke have Philip. De vil have Philip med. Det er jo heller ikke bare noget, jeg sådan der kan vælge, om hvad jeg har lyst til at være. Vi er på vej hjem til min mor. Vi er her i Frederiksværk. Dejligt, dejligt sted oppe i Nordsjælland. Vi skal sådan kigge på gamle minder, altså igennem sådan en lille nostalgisk rejse. Det kan give mig et større billede af mig selv som person et eller andet sted, ikke? At jeg kan se mig selv, sætte nogle ting ind, som jeg måske har glemt. Det er dejligt at få det sat på plads. Min mor, hun betyder alt for mig. Jeg elsker hende over alt på jorden. Jeg er mors dreng, og det har jeg nok altid været. Hej mor! Hun har savnet dig. Ja, så savner hende. Hun har faktisk ikke spist siden, at jeg har hentet hende. Har du spist siden, lille puten? Nej. Jeg er fucking tørstig, mor. Har vi ikke noget, vi kan drikke? Jeg har sodavand. Jeg har også lavet frugt til dig. Mm. Vil du have det her? Ja. Eller cola? Bare faktisk. Slapper bare af, når jeg er sammen med min mor. Det er nok derfor, det er sgu dejligt at komme derhjem, når man er i sådan et liv, hvor man hele tiden føler, man skal være på for andre mennesker. Så er det sgu dejligt at komme et sted hen, hvor man bare kan puste ud. Ikke? Lad os prøve at kigge i nogle af de andre. Der er fandme mange gode. Ja, det er der. Så jeg har bare altid været den her glade dreng. Det er også sådan, jeg husker det. Altså, jeg har altid været spagsmager og... Jeg har altid gerne været underholdt, ikke? Jo. Altid. Du har det ikke for fremmed, tænker jeg. Nej. Nej. Men det har så også været den nemmeste vej, altid bare underholdt, ikke? Jo, det er jo det. Hvis du ser mig på tv, kan du så godt kende mig? Ja, det kan jeg jo godt. Jeg ved jo godt, du er to forskellige personer, så det kan jeg jo godt. Ja, to forskellige personer? Ja, du er den der spredebassen, ja. Som er på hele tiden. Og når du så nogle gange er hjemme her eller et eller andet, så er du en anden en. Det er sådan, jeg har haft det der med det der forventningspres, der altid er på mig. For eksempel, når folk siger til dig, de kender mig. Mm. Ikke? Så er det altid med Philip, der er helt op og kører, glad og bla. Og det er helt sådan følelse, jeg skal give til folk. Ja. Ja. Og det kan jo godt være svært. Det kan godt være svært for folk. Det kommer folk aldrig til at forstå. Det er heller ikke det, jeg vil have. Nej. At de skal komme over, og så skal jeg sige, at jeg har en dårlig dag. Og sådan noget. Fordi det kan de ikke forstå. De kender mig på en anden måde. Mm. Jeg tror også, det er svært, fordi man bliver sat så meget ind i bokser og sådan noget. Ikke? Kan man godt både være klassens klovn, og kan man tage seriøst på samme tid? Hvornår taler man så seriøst, og hvornår er jeg sjov? Det fucker med mig fuldstændig, ikke? Jeg kan godt forstå, at man bliver træt af at være den der klovnen-agtigt. Jeg er træt af som, at være som du også altså, men, i ja, hele skoletiden. Men jeg synes heller ikke, jeg skal have et priv. Altså, det er jo heller ikke bare noget, jeg sådan der kan vælge, om hvad jeg har lyst til at være. Det er jo andre folk, der vælger. Altså, forstår man ret? Det er rigtigt. Det er jo dem, der siger, at jeg er en klovn. Ja. Det er ikke mig selv, der siger, at jeg er en klovn. Du kom med de der vise ord til mig. Ja, men de har siddet der. Hvor du sagde til mig, at man skal passe på med at være pausens, med at være klassens klovn, for på tidspunkt kan man ikke blive taget seriøst. Nej, det kan man nemlig ikke, fordi så er det hele tiden ens. Det er hele tiden dig, man kigger på, hvis der er et eller andet. Jeg tror ikke, at jeg har sådan et ultimativt mål med, at jeg gerne vil tage seriøst. Jeg tror bare, at jeg gerne vil vise dig en anden side af det her også. At det ikke kun er 180 i timen, fuldstændig glad op at køre. Stakkel Simone, hvis det var sådan. Hvis jeg bliver købt til en polterappen eller et eller andet konfirmation, så vil de jo ikke have Philip. De vil have Philip med. De vil have ham, der kan komme ud og lave en fest. Ja, de vil ikke bare have mig sådan der på en dårlig dag, hvor jeg bare sidder og kigger sådan her. Nej, men det er jo det, at du så nok skal sige, at det er din professionelle side. Det er ikke din personlighed, men det er den professionelle side. Men det er jo sådan en stor del af mig. Det er jo sådan, jeg er nogle gange. Det bliver det jo. Film med er bare... Altså, det når jeg er glad, ikke? Kan man sige på den måde. Så han frem og siger, jeg skal være stiv, fuld, jeg skal være Philip May. Han kører bare. Ikke? Jeg vil ikke sige den anden persona, den anden rolle eller noget som helst. Men det er bare sådan en stor del af mig, som jeg altid har haft. Altså, jeg vil ikke kalde det for en identitetskrise, men der har i hvert fald været to poler, der har været op og slås fuldstændig med hinanden, som der ikke passer sammen, som skulle finde sin plads. Så altså, jeg tror aldrig, man kan komme 100% af med det. Nej, det er heller ikke af med det. Det er det sidste, jeg vil. Man kan bare neddrosle det. Og så stadigvæk kunne sidde og smile sig selv. Jamen, hej Philip May. I dag er jeg fandme Philip May-agtig, ikke? Jamen, det er jo det der med at finde balancen i ting. Ja, yeah. Og det er noget, jeg tænker, det tager tid. Philip, han er som en smadret vase, der er ved at blive samlet igen. P3. Hvis du har lyst til at lytte mere på mig, jamen, så synes jeg, du skal klikke lige her. Så kommer du direkte ind på en podcast, jeg har lavet.